Jeg skal til at starte på min Novice Cardigan Mohair Edition, og jeg har fundet sådan en gul silk mohair her fra Isager, som jeg vil lave min cardigan i. Og lige med silk mohair, der er altså rigtig mange forskellige mærker at vælge imellem, så under den her video, der har jeg listet lidt forskellige forslag op, som man også kan strikke den i. Det første vi skal gøre, det er at lave en strikkeprøve. Og det lyder sindssygt kedeligt, men det er sindssygt vigtigt, at vi tjekker, at vi overholder strikkefastheden, fordi vi alle sammen strikker forskelligt. Jeg har lige en prøve her fra et andet projekt, bare lige for at vise, hvordan mine prøver ser ud. Jeg har noget retstrik, det vil sige, at jeg har strikket ret både på retsiden og på vrangsiden, i starten og i slutningen og i kanterne. Og det har jeg udelukkende for at gøre det nemt for mig selv, fordi hvis jeg havde lavet den her prøve kun i glat strik, som er ret på retsiden og vrang på vrangsiden, så vil min prøve rulle, og den vil være irriterende at måle på. Når du skal lave din prøve, så skal du lave den på den pind, du skal strikke cardiganen på, altså det mærke. Fordi hvis du laver en prøve på noget metal, og du skal strikke den på bambus, som jeg har her, så kan det altså være, at du ikke har samme strikkefasthed. Det er ret normalt, at man har forskellig strikkefasthed, alt efter om man strikker på metal, eller bambus, eller whatever. Så det skal altså være den pind, du skal strikke cardiganen på, du også laver prøven på, og jeg har en pind 4 klar her til min prøve. Jeg sidder nu klar her med 2 tråd silk mohair og en pind 4, som er den størrelse, jeg håber på, jeg skal strikke cardiganen på. Og jeg strikker fra 2 nøgler, men man kan altså også godt strikke med 2 tråde fra 1 nøgle. Der skal du simpelthen ind og finde enden herinde, sådan så at du strikker både med den inderste tråd og den yderste tråd, og på den måde kan du strikke med 2 tråde fra 1 nøgle. Men når jeg slår op til strikkeprøver, så slår jeg altid 10 masker mere op end den angivne strikkefasthed, og det gør jeg både fordi, at jeg gerne vil have de her masker med retstrik i kanterne, så det ikke ruller, og fordi, at det vil opføre sig lidt anderledes i kanterne. Så for at få sådan et retvisende billede, så slår jeg i det her tilfælde 31 masker op, fordi at strikkefastheden er 21. Og så strikker jeg 4 pinde ret, altså ret både på retsiden og på vrangsiden, til en start for at lave det her retstrik i kanten. Nu har jeg strikket 4 pinde ret og går i gang med glat strik, og jeg vil strikke en pinde vrang nu, og på alle mine vrangpinde, der vil jeg starte og slutte med 3 masker ret, for at få det her retstrik i kanterne, sådan så vores prøve ikke ruller. Så på den ene side, der strikker jeg alle masker ret, og på den anden side strikker jeg vrang, undtagen de første 3 og de sidste 3 masker. Så nu vil jeg bare strikke derudad, og i den perfekte verden, så vil min prøve være 12 cm måske, inden at jeg strikker et par pinde ret igen og lukker af. Men jeg kommer nok til at snyde lidt på den her prøve, så jeg strikker til jeg har en pæn god størrelse, måske sådan en 9 cm, strikker 3-4 pinde ret, lukker af, og så skal jeg nok vise, hvordan vi kan måle højden alligevel. I denne her opskrift, der er det ikke så vigtigt, om vores strikkefasthed den passer i højden, fordi at alle mål i opskriften er angivet i centimeter og ikke i antal pinde. Men nu strikker jeg den her prøve færdig, og så gør jeg det, at jeg vasker den, fordi at jeg vil gerne have strikkefastheden i vasket tilstand, sådan så at jeg også kan passe min cardigan, når den er vasket. Så jeg går altså ned og skyller den op, og så lægger jeg den til tørre fladt, og så måler vi på den sammen bagefter. Nu er min prøve vasket og tør og klar til at blive målt. Og når vi måler strikkefasthed i bredden, så tæller vi de her V'er. Så hvis vi kigger her, så har jeg et V her. Det er en række masker, og en her, og der, og der. Og det er altså dem, vi tæller, når vi tæller vores strikkefasthed i bredden. Og jeg vil bare lige sige, at hvis du sidder med din prøve nu, og hver anden maske i højden er meget større end den anden, så er det altså ret normalt, specielt når man er nybegynder, at man strikker vrang enten meget løsere eller meget strammere
end sin retpinde. Og der er altså nogle mennesker, der simpelthen må strikke deres vrangpinde på en anden størrelse pind, for at få et pænt ens maskebillede. Men nu prøver vi lige at måle den her sammen. Og til at måle med, der anbefaler jeg, at du bruger en lineal, fordi at det er svært at få målt helt præcist med et målebånd. Så jeg har sådan en firkant her, som jeg synes giver sådan et godt overblik. Og så lægger jeg den på, sådan så hjørnet herover det flugter med en række masker. Så jeg sørger for, at den ligger helt lige her. Skal jeg lige se, det gør den overhovedet ikke. Prøv lige herover. Sådan der. Nu kan det godt være, at du kan ikke se hele det første V her for skyggen, men jeg lover, at den ligger lige. Og så går jeg simpelthen i gang med at tælle de her V'er. Og jeg bruger altid en strikkepind, som jeg sådan sætter ind midt i masken, fordi så farer jeg ikke vild, imens jeg tæller. Så kan jeg hele tiden se, okay, det var det, jeg var nødt til, hvis man mister overblikket over maskebilledet. Så jeg tæller hernede i kanten, den første, som I ikke rigtig kan se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. En halv maske har jeg. Og det er jo ikke helt 21. Jeg har simpelthen for mange masker, eller for få masker, og det vil sige, at mine masker fylder for meget. Så for at få mindre masker, skal jeg have en mindre størrelse pind. Hvis jeg havde for mange masker, så fyldte de for lidt, og jeg skulle have en større pind. Så nu vil jeg lave en ny prøve på pind 3,5. Nu har jeg lavet en ny strikkeprøve, og der er præcis lige mange masker, både i højden og i bredden på den nye strikkeprøve på pind 3,5. Og I kan se, at der er en lille bitte størrelsesforskel her, som ikke ser ud af meget. Men hvis vi lige tager det op på en hel cardigan, så har jeg regnet mig frem til, at hvis jeg bare havde strikket på pind 4, uden en strikkeprøve med en strikkefasthed på 19,5, så havde min cardigan i bredden endt på imellem en medium og en large, i stedet for en størrelse small, som jeg strikkede. Bare lige for at understrege, det er vigtigt med strikkeprøver. Nu har jeg lagt lineal igen på den prøve, der er strikket på pind 3,5, og så prøver jeg simpelthen at tælle igen. Og jeg tæller hernede fra igen. 1, skal jeg lige ordentligt fat på min strikkepind her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Så nu passer den altså perfekt i bredden. Og nu er min prøve jo ikke høj nok til, at jeg kan måle 10 cm i højden. Men det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan måle på 5 cm. Og strikkefastheden hedder 28 i højden, så jeg dividerer med 2 og siger, at den skal være 14 masker i højden på 5 cm. Så nu tæller jeg maskerne i højden her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så der passer min prøve altså også perfekt. Men igen, lige med denne her opskrift, der er det ikke super vigtigt, at du overholder det 100% i højden, fordi at alle højder er angivet i opskriften i centimeter. Og når du måler sådan en strikkeprøve her, så må du altså gerne flytte lidt rundt og prøve at måle forskellige steder, og så sige, okay, hvad rammer jeg mest? Hvilket tal rammer jeg mest? For at angive din strikkefasthed.